minut, så er du færdig. Ja, det skal fuldstændig færdig. Ej, der er sådan en... Ej, du må ikke sige noget. Nej, du må ikke sige noget. En fisk? En hej? Nej! Hvad fanden er det? Dinosaurus? Dinosaurus? Nej! Kom. Du må ikke fatte det, jeg kan Dolf! Vi bliver nødt til! Dolf! Helvede! Ej, den er svært, den her. Hvad fanden er det, der sker? Hvad fanden er det? Den der skærer! Elefant! I bedste måde! Han giver op. Nej, så kan det være. Okay. Også hvad jeg måske bedre kan vise det her. Ej, jeg kommer lige over. En havfru! Nej! En tjæl! Easy! Der skal ikke en søhest! Jeg kan... En krabbe! En krabbe! Næsten! Eller... En mammut med en fiskespars! Det er nej, det er godt. Det er en skorpion. Ja! Nej! Nej, det er edderrømme godt, vi giver det der. Fuck det pis. Hold da kæft! Nej, den skulle vi se. Den skulle vi se på sammen, den der. Det er jo den. Jeg har ikke skrevet. Den er jo helt klart, den der skorpion.